det er fredag. Vi har ikke rigtig vlogget, ligesom vi ved. Jeg ved ikke. Julefanden lige gjort, jeg glemmer at vlogge nu. Men så jeg skal lige lufte Coco hen. Vi skal hente Haley. Vi har lovet at hente hende lige efter skole. Men det regner jo, og det har regnet uafbrudt. Jamen det er det, ja, nu er du våd. Det var det, jeg sagde. Stille og roligt. Det, nej, lad være, skat. Og sige, du har ikke regnbukser på. Det har regnet uafbrudt. Altså, det regnede i går, og det regnede i forgårs. Jeg var faktisk derfor, jeg gerne ville tage nogle billeder, men lyset er bare så dårligt, når det den regner. Jeg er glad for min regnjakke endnu. Jeg købte det i sommer. Så jeg tager 22 trøjen under, fordi det er jo ikke en jakke. Det er bare den, der var tør. Men og så jeg har lige en par bly, og Coco, hun går langsommere og langsomt. Men ja, vi laver lige en fredagsvlog her. Så jeg har vitterligt siddet og lavet perler hele dagen. Kom stille og roligt, skat. Og så skal jeg filme dig? Skal jeg filme hendes jul? Okay. Kom så. Ikke løbe. Skat. Stille og roligt. Det er koldt. Kom så, nuller. Bliver du våd? Prøver du at hoppe? Når du må hoppe over sådan der. Sej. Er du kommet hjem fra skole? Vi har lamslim. Og hvad har I lige fået? Fredagsslik? Ja. Har den gået i stykker? Skal vi putte den? Smager det samme. Smager det samme, det er bare chokolade. Hvorfor? Hvad laver du? Jeg har lige torteret ud i jeres fredagsslik, ikke også? Og lagt op i vores fælles. Fordi der ligger så meget, det falder ud. Jeg har taget alle slikpindene. Du får dem jo. Du har så meget slik. Du er en slik. Du er sådan et barn, Haley. Der i stedet for at samle på bamser eller sådan noget, så samler du på slik, men du spiser det ikke. Så ligger du bare og piller i det hver dag, og ligesom ordner det og kigger på det og rører ved det, og så det bliver for gammelt og kedeligt og tørt. Du er simpelthen en tosse, Megan. Hvad? Jeg vil godt have min egen skål. Du har da også fået din egen skål. Den er der. Det er din, og det er Zoe's. Og du har fået en skål op på værelset med fredagsslik. Men er det mit slik, der er det? Det er stadig dit slik, der er derhenne. Er det alt? Altså, som det plejer at være. Det her, det er Hales, og det her, det er Zoe's. Du har meget slik. Ikke? Du mangler ingenting. Og prøv lige at se, hvad Zoe hun er i gang med. Hvad hedder ham der? DJ. DJ, han er fra The Casagrandes. Og så er der Lincoln. Hun er virkelig god, hende Zoe. Han er ikke DJ. Han er DJ. Ja. Ja, ja. Jeg har lige opgraderet fredagsslikken lidt med Candy Floss. Er den god? Det er godt. Så jeg skal også lige have en. Den er ved at være klar, kan jeg se, så nu kan jeg begynde at lave den. Og jeg er altså ikke så god til det endnu. Jeg er ikke så god endnu. Jeg har ikke helt lige fundet ud af den bedste teknik nu. Det kan også godt være, at vi skal have fundet nogle andre slags pinde, men de er super. Nej, jeg ved og bruger lige nemt, som ser også. Morgen, nu er det blevet lørdag, og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvor meget noget jeg fik filmet i går. Så jeg hentede Haley, og så var vi hjemme, og vi fik fredagsslik, og vi larmede slim. Det kommer i en anden video. Og så, ja, endte vi bare med at spise aftensmad og komme i seng selvfølgelig. Så skete det ikke det helt vildt. Det var mega hyggeligt og afslappende. Men tak fordi I så med. Giv os lige en ordentlig like. Abonner os lige på kanalen, ikke? Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.